Jamen, vi plejede jo at samles her for at høre lidt resultater og snakke lidt strategi. Men det kan jo være, der er andet på paletten. Ja, den har pakket kurven ud på forhånd, og jeg tror måske lige, så vil jeg starte med at tage den ser sjov ud. Det er en temperaturmåler, der kan flyde oven på vandet, så vi skal nok tale lidt omkring, hvordan tilstanden er i koncernen og temperaturen på markedet generelt set. Og måske du vil ligge ud der, Peter. Jamen, jeg kan sige sådan overordnet, at det er jo gået sådan nogenlunde. Vi har været ramt lidt af noget konjunktur, og så har vi været ramt af krigen nede i Irak, Israel og USA. Ja, vi havde i og for sig håbet, at året ville starte lidt bedre ud. Men nu fik vi jo at vide i går, at krigen var ved at nærme sin afslutning. Vi er måske på 73. gang eller sådan noget der, men vi sætter vores lid til det. Udover det, som Peter I nævnte her, så kom vi jo lidt langsomt fra start på grund af, at vi jo for første gang i mange år havde hård vinter i flere af vores markeder, og det gjorde jo, at aktiviteten var noget afdæmpet de første måneder. Ja, der kan jeg bygge på i forhold til Bygma Danmark i hvert fald også, at der havde vi en rigtig hård start med vinter, vi aldrig har oplevet, og kom skidt ud af første kvartal, men er kommet godt igen i Q2 her. April og maj var OK måneder, og juni ser ud til, at vi slår rammerne, så vi er fortrøstningsfulde i forhold til anden halvår. Det ser godt ud. Nå, Peter, skulle du så måske prøve en rekvisit? Yes, jeg tror, jeg tager det her. Det er jo et kompas. Det har nok noget med strategi at gøre, kunne jeg forestille mig, at vi arbejder på vores nye strategi, Building the Future Together. Og der gælder det jo om at få sat en retning for Bygma, og når perioden er ude, så skulle vi jo have, eller noget til vejs ender, så skulle vi jo gerne have nået vores mål her. Nu kommer det svære arbejde. Det nemme var at lave strategiplanen. Nu skal vi ligesom til at arbejde og have den til ud at leve, og have den foldet ud, og det hårde arbejde, det starter sådan for først rigtigt her efter sommerferien, men det glæder vi os til at skal være en del af, både her fra direktionen, men også at de glæder jer til det ude i driften. Jamen Claus, så tror jeg, du skal prøve at tage en rekvisit. Jamen, der er mange spændende ting her på bordet, men jeg kunne jo starte med dem her. Og for dem, der ikke lige skulle vide, hvad det var, så er det altså et sæt arbejdshandsker. Spændende. Og måske er vant til at bruge sådan noget. Nej, men jeg tror, i den her sammenhæng, der skal det nok symbolisere, at det har været lidt vanskelige markedsforhold, men vi er jo kommet fornuftigt igennem, og det er vi jo udelukkende, fordi at vores medarbejdere rundt omkring har taget arbejdshandskerne på og givet den en ordentlig skalle, så tak for det. Men det er jo det, der skal til, og det er jo det, der kendetegner et hold, der står sammen. Men nu har du haft arbejdshandskerne, Claus. De skal jo også på efter sommerferien igen, men inden da, der skal vi jo ligesom lidt på ferie. Så Peter, jeg ved ikke, om du vil prøve at trække en rekvisit herfra. Jeg går ud fra, at det må være det her batterier. Det må have noget med at gøre, lade batterier op her til sommer, når ferien nærmer sig. Og det vil sige, det er jo vigtigt, at man også formår at få slappet lidt af i sommerferien. Holder fokus væk fra telefoner og mail i rimeligt omfang i hvert fald. Men vi skal jo også huske, at der sker jo også noget andet her i sommer. Vi kan jo genkende cykelhjelmen mere. Den har jo lige været vist temmelig meget i Giro. Og lige om et lille øjeblik, så starter Tour de France. Og det er jo også dejligt afslappende at se sådan en flad Tour de France-etape på 180 km. Så kommer man helt ned i gear. Hvad siger du, Madsen? Jamen, jeg siger jo, den er pæn. Det var jo fordi Jonas vandt Giro. Nu skulle han så gerne have den gule hjelm på her i turen, men Claus synes ikke lige, den helt passer ham. Jeg synes ellers, farven stod flot til ham, men så har jeg så lovet lige at vise den med vores logoer. Lysrøde passer jo okay. Lysrøde passer hold. Jeg tror, jeg lægger den lige igen. Men det symboliserer jo også, at et cykelløb, det er også et hold, der skal præstere. Og det er også sådan, det er i Bygma. Så når vi tænker på vores arbejdsplads igen, når vi kommer tilbage, så skal vi tænke på vores holdspil. Jeg tror også, det er den eneste måde, Jonas han vinder på, så det er nok også den eneste måde, Bygma vinder på. Det vil jeg give dig ret i, og det er jo ikke bare de enkelte lande, men det er lige så vel koncernen. Vi skal tænke som en stor koncern for at komme igennem alle de mål, vi har sat. Nå, nu er der ved at være lidt udtømt i rekvisitterne, men jeg kan se, der ligger lige noget her, så måske jeg skulle dele ud, for her tror jeg, at vi alle sammen er med. Skal vi huske at have logoet med også, jo? Det er rigtigt. Så kan vi jo smile, og så kan vi jo ønske alle ude i Bygma en rigtig god og velfortjent lang sommerferie. Ja, og tak for indsatsen. Og inden vi lige afslutter helt, så
kommer der lige en hilsen fra vores kolleger rundt omkring fra gruppen af. Hej alle sammen. Bare en lille hilsen fra Bygmar Balslund på Færøerne. Vi ønsker alle sammen en rigtig god sommer. Bestu kveðjur frá Íslandi. Við óskum ykkur gleðilegs sumars. Dzień dobry, pozdrawiam z Wrocławia i życzę Wam super udanych wakacji. Här kommer en sommarhälsning från Sverige. Jag hoppas att ni får en fantastiskt bra sommar. God ferie. God ferie. God. Den er lidt tynd. Jamen, så er vi gået det. Ja, jeg tror lige, at jeg tager batterierne med. Det kan være, at du skal ud og svømme, Claus. Så kan du tage den.